For cirka 280 år siden var der, lige præcis her, hvor jeg står nu, et forfærdeligt inferno af ild. Store dele af Skomagergade var i brand, og de mennesker, der var kommet til skade, har blevet transporteret over i palæet, som dengang var under bygning. I gården derovre blev behandlet på et feltlasaret. Det var en forfærdelig ildbrand, der ramte byen. Store dele af det område, vi står i her, blev lagt i aske. Og det var så ovenikøbet oveni, at man 4 år tidligere havde haft en tilsvarende stor ildbrand nede i Algade, hvor store dele af Algade var brændt også, og hvor også byens rådhus, der lå på hjørnet af Olsgade og Algade, var brændt ned til grunden, og det gamle byarkiv var forsvundet. Det var afslutningen på en forfærdelig periode i Roskildes historie, som starter i 1600-tallet med pestepidemier og svenskekrige, som forarmer byen og koster den umådelige summer, fordi svenske soldater opholdt sig i byen og plyndrede den flere gange. Og det kom jo så ovenpå den storhedsperiode, som Roskilde havde haft i middelalderen, hvor det var landets absolutte centrum, og hvor vi så altså nu gennemgår så frygtelig meget her i Roskilde, som betyder, at befolkningstallet det synker fra de 2, 3, 4, 5.000, der boede her i middelalderen, til omkring 1.200 mennesker, der bor her i 16- og 1700-tallet. Og det er en forfærdelig periode, der slutter i Roskilde med bybranden, pestepidemier, krige. Men derfra begynder det så til gengæld også at gå fremad.